Jeg hedder Helle. Jeg hedder Charlotte. Og Charlotte, det jeg synes, vi skal tale om i dag, det er, at vi jo ofte får, det gør jeg i hvert fald ofte, får spørgsmål omkring, hvad er det for nogle forløb, vi laver for de ledere, som søger et udviklingsforløb hos os. Ja, og jeg synes også, at vi skal prøve at italesætte, hvad er det egentlig, vi tilbyder, fordi at hos os er det jo meget mere en teori fra en bog. Det er det jo helt bestemt, fordi det vi går ud og gør, det er, at vi laver nogle skræddersyede forløb, som giver den enkelte leder værktøjer med hjem til at blive bedre i sin ledergerning og i virksomheden. Ja, og så synes jeg, vi har noget særligt unikt, det her element af sparring, hvor vi jo i den grad bringer noget forskelligt til bords, som skaber en fantastisk dynamik. Jeg kan jo blive helt begejstret over, når vi kan spille det her good cop, bad cop, som det i virkeligheden ikke helt er, men hvor du på grund af din mange års erfaring og hvad skal jeg sige, autoritet kan sige, det her, det har jeg erfaring med, og det ved jeg virker. Og jeg samtidig kan se på den leder, vi har i forløb. Jeg kan godt se, at det her, det vil være det rigtige at gøre, men jeg har simpelthen en frygt eller en følelsesmæssig blokering, som bremser mig. Og det at kunne italesætte det og gribe det og møde den her sårbarhed og sige, skulle vi ikke lige prøve at vende det, skulle vi ikke lige prøve at træne det, så du rent faktisk får gjort det, når du kommer hjem. For det er jo den samme følelse, man får, når man skal til at stå derhjemme med det. Lige nøjagtigt, og det der jo er styrken her, det er jo, at vi blander teori og praksisviden i forhold til lederjobbet og lederens udvikling og udfordringer i jobbet. Ja. Hvor jeg jo byder ind med min meget lange praktiske erfaring som leder, og du kan understøtte med teorien på, hvorfor er det mennesker gør, som de gør. Ja. Og det er det, der bliver styrken for den enkelte, som man går hjem med og er blevet meget bedre, når man forlader vores forløb. Præcis. Så det her med at stå stærkt i sig selv, i sit eget lederskab, men også stå stærkt i sin lederrolle. Og ja, simpelthen bare i gåseøjne, det er meget mere. Men få noget sparring på sin egen hverdag. Det er det, vi oplever, der giver rigtig stor værdi. Ja. Og vi må jo erkende, hvis man som leder vinder og bliver bedre i jobbet, så vinder alle ved det. Lederens medarbejdere og det firma, lederen er i, vinder også ved, at lederen bliver styrket i sin gerning. Ja, præcis. Så hvis I er nysgerrige på, hvad vi kan sammensætte af forløb til jer, så tag endelig kontakt enten på telefon eller mail.